Hvad fanden laver jeg her? Kraft noget mærkeligt. Og hvad laver den stup der? Ja, den stup der, den har været for dig, ikke? Hvem fanden er du? Jeg er hulemanden. Hulemanden? Jeg er hulemanden. Okay, der findes ikke hulemanden. Nu gør der. Nu forstår jeg. Det er et af de der lortemareridt igen. Hvis jeg nu niver mig selv. Ja! Det var bare en drøm. Ja, det kender jeg. Hvad? Ej, fanden mig ikke igen. Den der lorteskov. Og den der lortetræstup. Er manden der stadigvæk? Hvem er du? Jeg er munken. Er du så munken bag træet? Jeg er munken med dynamitten. Ja, det er fint, du har en dynamit, men du har ikke noget at tænde den med. Nej, men jeg knyder med min pind. Ej, jeg hader de her mareridt, jeg har. Seriemareridt. Ej, fanden mig. Nu er jeg den her lorteskov igen. Hvem er der nu? Wow, for helvede. Hvad laver du? Jamen, jeg går baglæns. Baglæns? Hvorfor går du baglæns? Det er for at vende mobben i ryggen. Det er mig, der er mobbeoffer her. Du går ind i mig, mens jeg drømmer. Jeg har sgu da ikke mobbet dig. Nå ja, jeg drømmer. Stadigvæk en drøm. Irriterende. Hvad fanden er klokken? Ej, ikke igen. Nu er jeg godt nok træt. Ja, lever du stadigvæk. Er det nu dig igen? Ja, det er mig. Og ikke flere dynamitter, vel? Jeg har ikke nogen dynamit, den har jeg. Men det har jeg. Ej. Jeg hader de her drømme. Skal jeg altså kunne sove nu? Quick! Kom dig igen. Hvad skete der? Var jeg lige en frø? Ja, det er bare så. Kan jeg låne din pind? Fan. Hvorfor slår jeg mig selv i hovedet med en kæp? Dejlig dag. Hør, drømmer jeg igen? Men der er jo ikke andre end mig. Jo, jeg er her faktisk. Du skulle da Lille John. Hvis jeg er Lille John, så er du Robin Hood. Hvis jeg er Robin Hood, så havde jeg haft en hat. Det har du også, min fine ven. Ej, hvordan, nu gider jeg ikke det her mere. Hvorfor ikke? Nu er det mig, der har en dynamit. Åh, Gud. Hvorfor er jeg så lille lige pludselig? Men jeg er stadigvæk i en skov. Hov, hvad er det for en lille sød fyr? Nej, nej, nej! Ja. Jeg har mit hoved nu. Der er en, der synes, jeg smager godt. Lortedrøm. Det her er også en drøm. Uanset hvad, så er det en dejlig drøm. Kom og kraftet med en der, mand! Sikkert! Åh, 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 åh
13.47, jeg har stoppet en bilist. Skal du høre, Tvister Mathister. Du har simpelthen kørt 51 km i timen på en 50-zone. Det er ikke okay. Så jeg har kørt 1 km i timen for stærkt? Jeg vil faktisk gerne lige have, at du bakker en lille smule tilbage, så jeg kan se, hvad dit forlygter. Okay, så jeg skal... Ja, du går bare frem, Marker. Hold for satan! Hold. Nu går det lige lov at løse, hva'? Hvad her betjent, vi lader bare ligge, ikke? Altså, du får stadig en bøde på 1.000 kroner. For hvad? For at køre 1 km for hurtigt i en byzone. Niv mig lige i hånden. Hvad fanden ligger jeg sådan her? Fik jeg lige en bøde for at køre 1 km i timen for stærkt? Gider jeg ikke mere. Står jeg op.